Schenkelvigning er en løsgørende øvelse, hvor hesten er lidt stillet modsat bevægelsesretningen og flytter sig fra den indvendige schenkel frem mod den kommende udvendige tøjle. Schenkelvigning er en rigtig god øvelse til at lære at få hesten ind i det, vi kalder rammen. Det vil sige, at rytteren føler, at man er lige placeret op over hesten, og hesten arbejder lige en under en. Og man kan egentlig flytte hesten nærmest ved tankens kraft ved sæde og ved schenkel. Og man får sådan lidt let fornemmelse, og man får fornemmelsen, at hesten løfter sig under en, når man rider ind i sidebevægelsen, når det er, at den behersker den det hen i uddannelsesgraderne. Godt. Når vi starter med at indøve schenkelvigning, som er en løsgørende øvelse,